jeg kan lige zombierne, og jeg kan lige det der er klar. Okay. Christer? Mm. Men jeg tænker over et problem. Problemet er, hvordan spawner monstrene? Hvorhenne? Fordi problemet er, at der skal spawne monstres. Men vi skal ikke spawne dem. Nå, så spawner vi bare masser af zombier først. Okay. Det er sådan nogle ting, jeg skal finde ud af, når jeg har tid til det også. Jeg har bare haft rigtig travlt den her uge her. Jeg ved hvad at bygge verdens sejeste væg. Mur. Nu skal vi, Christer. Ja? Vi skal til at begynde at bygge. Der lave monster. Okay. Jeg ved at bygge væggen. Den der store wither-væg. Det behøver vi ikke at bygge på mere. Nå. Men den er alligevel god. Okay, fint nok. Hvad skal vi så bygge? Skal vi stadigvæk ned i nether? Eller skal vi op igen til den normale verden? Nej, fordi jeg skal flytte fra dig. Skal du flytte fra mig? Hvor flytter du så hen? Noget i den normale verden. Okay, skal vi op til den normale verden igen så? Nej, jeg flytter, Christer. Okay, så jeg skal blive hernede. Mm. Så må jeg... Der er du jo. Så må jeg bygge et eller andet. Skal vi se... Først skal vi lige optage. Ja, vi optager nu. Det gør vi. Og jeg flytter, Christer. Du flytter simpelthen for mig. Farvel. Farvel, farvel. Jeg har lige låst mig selv dernede. Og så skal du gå og finde mig, når jeg kommer op. Okay, når du kommer op. Nej, når jeg kommer ned i den her verden, skal du gå og finde mig. Okay. Ikke med det samme. Jeg skal bygge. Christer? Ja? Kommer du lige... Jeg bygger et hus. Farvel. Farvel, farvel. Og du må godt komme ned og besøge mig en gang imellem. Okay, altså op og besøge dig. I den normale verden. Og du kan godt nu. Okay, skal jeg komme op og sige hej? Ja. Skal vi se, hvor er netherportalen henne? Den var der. Jeg bygger selv på det her hus. Hvor er du så henne? Nu kan jeg ikke finde dig i den normale verden. Nej, Christer. Ja? Jeg laver lige kæmpe noget. Jeg laver en kæmpe pæl. Okay. Her er pælen. Kan du se pælen? Ja, det kan jeg ikke. Jeg kan måske prøve at TP til dig. Og der Nej, var du. Ja, jeg har fundet dig. Pælen er der, Ja, sagde. jeg har fundet den. Og du må ikke ændre på mit hus. Det gør jeg heller ikke. For så bliver jeg knævende og ødelægger dit hus noget netter. Nej, ikke mit hus nede i nether. Jo. Nej, ikke helt. Kun halvdelen. Kun halvdelen hus. Puha. Skal vi slet hele huset? Prøv at komme herhen.
Men jeg er stadig flytter. Jeg flytter stadig. Jeg er stadig flyttet. Jeg er på vej. Nu kommer vi og besøger dig. Over pælen. Og du må ikke flytte herhen. Nej, det gør jeg heller ikke. Prøv at se, hvordan mit hus er. Kan du lide det? Ja. Og jeg må ikke stikke ild til det, vel? Du må godt gå ind i det. Okay, men ikke tænde det. Hvis du gør det, så slår jeg. Ja, så bliver du galt. Nej, fint hus. Vent, og jeg er også i gang med ovenpå. Byg bare lidt. Det gør jeg. Nej, men ikke på min grund. Nej, det gør jeg da ikke. Jeg bygger på min egen grund. Med netter. Ah, næsten. Din grund er eksploderet. Ja. Det har det med at gøre en gang med dem. Det er fordi, jeg bygger så vildt, så ryger det hele luften. Det er fordi, vi boede sammen. Ja, det gik ikke. Men når vi bor alene, det går. Det går meget bedre, ja. Flytter du herop igen? Ja, jeg er ved at bygge lidt herover. Det er et stykke derfra. Og nu skal vi overleve med liv i, når du har bygget dit hus. Ja. Men så kan kun slå liv til en gang. Slå liv fra en gang med. Ja. Ligesom nu, når jeg skal have en pickaxe. Ja. Var det en klokke, der ringede? Nope. Det er den her. Okay. Bygge. Hov. Drister, prøv at se hvad. Jeg har fået en pickaxe, som gør for at tingene stadig er blocks. Okay, du har fået... hvad er den hedder? Den har også et specielt navn. Og det er sådan en pickaxe, som jeg altid har ønsket mig at få. Okay, så er det meget, du har fået den jo. Drister, og jeg smadrer dig. Ej, det er to. Det er ikke pænt. Undskyld. Det er godt, det er sjovt, men det er ikke pænt. Ej, hvad skal jeg bygge? Jeg bygger mit hus. Jeg vil have en hund. Så byg din hund. Er den svær at bygge? Ikke en hund. Ikke bygge. Drister? Ja. Prøv at komme ind og se min hund. Jeg er på vej. Er du inde i huset? Der var den jo. For huset. Der er en woofer. Og nogle anvils. Jeg skal lige have noget bøf. Noget bøf. Bøf med løg. Bøf er godt. Ja. Det er sundt. Og det er godt til hunde. De er rigtig glade for bøf. Her er der bøf, din lille hund. Nu har du fået bøf. Så er den glad. Du vil ikke have mere bøf. Hey.
I må ikke kysse. Kysset hunden. Gå, hunden. Hunde, I skal ud og gå en tur. Så da. Så skal jeg gå en tur ud til dig. Okay, du er velkommen til at komme forbi. Min økse. Christer? Ja. Jeg skal lige have noget vand. Så man bliver tørstig af det her. Beacon. Nu bygger jeg en beacon. Okay, så kan vi finde det hver gang jo. Det er ret smart. Gå. Kom så, hunde. Kom så, hunde. Følger de ikke med? Så skal vi gå op der. Du ned. Shit. Sådan der. Christer, nu får vi et beacon, for vi altid skal se hinanden. Det er jo meget smart. Og der må man ikke slå hinanden. Nej. For ellers så skal man i fængsel, og så Så er det ikke sjovt. dør man. Ja, inde i fængsel, for man får ikke noget mad. Hunde, nu går jeg hjem. Hvor er du? Jeg har overbygget mit tårn. Du kan næsten se det på vej. Kan du se det? Jeg kan se dig. Og vi må godt give hinanden gaver. Så siger vi glas. Hvad er det for nogle diamanter, du er ved at bygge hos mig? Hey, ikke kig. Det kan jeg se, at du kravler rundt, og du... edderkopper også! Men ikke noget ild. Du bygger med helteskred. Du bygger det med det magiske træ. Nå, det var jeg ikke klar over. Så derfor skal det gå i stykker. Nej! Det er ikke mit hus. Du må ikke bygge med det magiske træ. Så er der bare ødelagt. Hvor er det magiske træ henne? Her. Må jeg se. Det er fordi det så gik gigantisk. Jeg er jo ikke tæt på.
Du må ikke være i nærheden af det. Hvor må jeg, så fortæl mig, hvor jeg må bygge henne. Herhen. Må jeg bygge herover? Her. Hvor Okay, der er så- en kiste. Så bygger jeg der. Og ødelæg lige det her. Okay, ja. Det er jo sådan nemt med TNT, er det ikke det? Ikke TNT. Fordi så ødelægger du det hellige skræk. Kan du hjælpe mig med at ødelægge dig? Det er dit råd. Ja, du kan jo bare fortælle mig, det var Andrea. Det har jeg ikke måtte bygge. Du skulle bare fortælle mig, at du byggede det der. Det gjorde jeg også. Jeg byggede lige herovre, sagde jeg. Men du sagde ikke, du byggede det hellige træ. Har du sat et skilt, så man kan se det hellige træ? Nu gør vi det med at lave et halvt ødelagt hus. Så skal det måske være en ruin. Ja, rester, men Ja. de spiser æderkopperøjnene. Rester, vidste du det? Man kan spise æderkopperne? Nej, deres øjne. Åh. Er det det Og lyd, så er nogle hunde. Som man kan hygge med. Kun én. Jeg skal lige have noget frø. Så nu er det en ruin. Med det hellige træ. Nå, Og der skal være sjommeligtræer hos mig. Okay. Du kan hjælpe mig med at udlægge de her blade. Nu skal jeg lige bygge mit hus igen, jo. Nå. Nu er der kommer et jungletræ. Okay? Du kan se det. Som jeg skal bo i. Lige nu er det mørkt. Ja, Christa, jeg skal bo i jungletræet. Okay? Så jungletræet er min ejendom. Okay. Lov, at du ikke vil gå ind i mit jungletræ. Jeg går ikke ind i det onde, jeg bliver over min egen tårn. Smut profet. Christa, det skal altså slutte. Det er lidt ærgerligt, at det skal slutte tidligt. Ja. Men hvorfor kom du så sent hjem? Hvad skete der? Var du forsinket? Nej, min mor skulle have møde. Okay. Og min far. Men heldigvis var mødet hurtigt. Okay, det var godt. Imens det kunne vi nå det. Ja. Og nu gør jeg for, at jeg kan få kakao. Nå, i Minecraft? Nej, cookie. Okay. Cookies. Lækkert. Men det er mine cookies.
Her tager jeg din cookies. En anden ting jeg tænkte på også, Lasse havde på et tidspunkt en server, der hed My Little Creeper. En Minecraft server. Den kunne vi også spille på. Så kunne vi have vores egen by derinde. Som kun var vores inde på den store server. Så kan jeg så kunne I låne her, så kan I komme ind på en server en gang imellem. Og spille, så kan vi altså, det er som et liv, det er det. Og vi kan ikke få OP, det kan vi ikke. Men det kunne være sjovt at have en by derinde, vi kunne spille på og lave nogle videoer. Okay. Så det er jo... Det kunne være ret sjovt, ikke? Så jeg har også set, og jeg ser også på en kanal. Ja. Så den server har jeg prøvet at se. Ja, den har været nede i over et år, men nu er den på vej op igen. Så vi kan prøve at komme ind på den. Okay, så kan vi spille derinde, vi kan spille... og vi kan spille Minecraft derinde. Det kunne være ret sjovt, kunne du ikke det? Ja. Christer. Så en dag kan du give mig... Så en dag kan du gøre sådan, for at jeg kan komme ind på det. Ja, hvad alfa, jeg tror snart den bliver åbnet for alle. Men så kan vi sidde og lave videoer derindefra. Så kan vi have vores egen by, vi kan kalde et eller andet. Hvad skal vores by så hedde? Det kan... Christer? Ja? Det skal være en monsterby. Der er monster. Nej, det skal være sådan en vælgelsesby, så vi finder. Ja. Så vælgelsesby. Man starter et eller andet sted, og så skal man gå ud i ødemarken, og så finde et sted. Her vil vi gerne have vores by, og så skal man sige, her, det er vores område det her, så er det ikke andre, så er der kun os to, der kan bygge på den. Ja, så skal det også være sådan en der vælgelsesby, som vi bygger lidt mere på. Ja. Men skal så... Hvad kan den mon hedde? Det skal vi bare finde ud af. Den kan måske hedde Creepers Bow. Nej, den skal i hvert fald hedde et monsternavn. Okay. Så skal den hedde Trigger Happy. Monster for Minecraft. Okay. Hvad med en Enderman? Ender City. Eller Enderby. Endo City. Endo City, ja. Det kunne vi godt gøre. Endo City. Men andre må godt komme ind på i vores by. Ja, de kan godt komme ind og kigge, men de kan bare ikke bygge noget og ødelægge noget. Men de må godt også købe noget for vælgelsesne. Ja. For vores vælgelses. Ja. Vores. Så en gang kommer vi ind på det. Ja, jeg ved ikke, hvornår den starter, men jeg skal nok sige til. Christer? Hjælper du mig lige lidt med den her? Se, hvor er du henne? Det her træhus. Du skal lige finde dig en gang. Der var pinden der. Nej, helt. Der var du. Jeg skal lige tjekke, hvor lang tid de er med grillen. Hæng lige på. Kom, Christer. Jeg tror ikke, de har tændt for grillen. De skal åbenbart ikke grille. Hvor er du henne? Der er du. Hold op. Hvad skal jeg hjælpe dig med? Med at bygge sådan nogle broer hen til nogle flere jungeltræer. Okay, men så skal du have flere jungeltræer, skal du ikke det? Den laver jeg. Okay. Og så skal vi også have et farligt hus. Okay. Og Christer, det her bliver den farlige jungeltræ. Farlige jungeltræ skal være ekstra stort. Okay. Nej, det kan det ikke. Nå. Christer, prøver du lige at bygge det her om til sådan lidt der, som jeg har lavet derhen? Det kan jeg godt prøve. Så skal det bare være helt lukket. Okay.
Og så skal der også være en helt sti hen til det herfra. Stien laver jeg. Okay, skal lige se her, hvordan du har lavet det Det her. her bliver... Christer, du hjælper mig med mit hus. Okay. Og dit hus. Så ser jeg to, nu banker det på. Men prøv bare at bygge Ja, lidt hæng lige der på, Vitus. Ja. Okay, fint nok. Okay, så er det banke på, når vi er klar, fordi min slag skal bare ned til lærken. Christer. Okay, fint nok. Men bare banke på. Helt i orden. Tjek, tjek. Okay. Så er jeg tilbage igen. Jeg kan godt spille lidt længere. Jeg lavede stien. Okay. Så skal jeg lige Og så finde... gør jeg det lige flat. Og det behøver sikkert være flat. Jeg kan lige bare... finde... hvad for en træ du har brugt. Det var ikke den. Christer, det skal være... Christer, giver dig lige den blok, du skal bruge. Og jeg har fundet den. Nej, jeg giver dig den. Okay. Christer, den her blok. Christer. Okay. Var det, der hedder Cobblestone? Nej, det Nej, jeg var gav dig den. Mosstone, ja. Yes, hvor skal den bygges henne? Her skal der bygge et hus af det, som er helt lukket og ikke nogen vinduer. Okay. Men stadig samme form som træet? Nej. Christer, skynd dig! Jamen, jeg skal lige være sikker på, hvad du gerne vil have, jeg skal lave. Bare et firkantet hus? Nej, bare et hus, som er ligesom det der på en brik. Okay, jeg skal prøve. Undskyld. Så går jeg lige ned i nettet og laver noget, Okay. så vi skal prøve at klare. Christer, skal I ikke snart gå ind på vores livserver? Det kan vi godt. Så laver jeg monstre, som vi skal lave som angriber os. Er du med at spille med Christer? Nej. Christer? Ja, Min far spørger lige, om vi er færdige med at spille. okay. Der skal være lidt huller i muren. Hvorledes så at monstrene er. Christer? Vil du gerne lige Christer? Ja, Så er det sådan, at vi to kæmper mod monstre. Og at monstre har ødelagt vores mur. Nå, hold op. for spiders Ah! er spiderne, så det kan kravle op. Prøv lige at se det træ, jeg har lavet. Jeg tænkte, jeg ville have lidt mere top på det. Kom der æder med mig. Nu prøver jeg lige at gå ned og kigge. Og en pind. Christer! Ja, Nu sætter jeg ild til det.
Jeg lavede bare et træ ned på jorden, og så blev det så... jeg brugte noget bone dust, og så blev det bare så højt. Okay. Så jeg kan lige prøve at gøre det en gang til næste træ. Nej, Christer. Okay. Hold op, det bliver stort. Det bliver større, end jeg regnede med. Og jeg gør det igen. Okay. Hvor blev mit hus af? Og det var herover. Spiders angreb. Skeletter. Christer, prøv at se, hvad vi skal kæmpe imod. Jeg kommer lige forbi. Så skal jeg bare lige finde dig. Jeg er udenfor. Så skal der være. Christer, vi skal lave masser af zombier. Hjælp mig. Nu skal jeg bare lige finde, hvor du er henne. Og skeletter. Der er masser af zombier og skeletter. Jeg skal bare finde dig. Jeg kan ikke finde dig. Gå udenfor. Jamen det er jeg også. Jeg flyver rundt om det store træ. Netter. I netter, det ser du jo ikke noget om, jo. Hvor er det nede på tælene henne? Og masser af skeletter og zombier. Du laver skeletter, så laver jeg zombier. Ja, jeg skal bare lige finde nether på talen. Hvor vil jeg lade den henne? Der var den. Skynder du dig? Du laver skeletter. Ja, jeg kommer nu. Netter er skeletter sorte. Så skal jeg bare finde dig. Gå udenfor. Ja, det er også det, jeg gør. I den store borg. Christer. Men jeg kan ikke finde dig. Der var du. Næh. Der var du. Du laver skeletter. Det er altid, vi skal kæmpe imod. Okay. Får du det her nok? Nej, herhen. Hvor blev du så Okay, så gør jeg det så. Zombierne skal angribes. Tror du det her nok? Måske. Der er mange i hvert fald. Christer, lad os gå indenfor. De venter der, kan jeg se. Nej, ikke slå liv til at slå liv fra. Altså, nu skal jeg lige have min. Sådan der. Ikke slå liv fra. Nej, det har jeg ikke gjort. Og henter jeg lige en solvand. Christer? Laver du lige nogle gange golems? Ja, det kan jeg godt gøre. Nej, kun 2. Kun 2. Se her. Hov. Nej, Christer, jeg laver 2. Okay. Tror du 2 kan klare alle de monstre? Det ved jeg ikke. Det kan vi se jo. Nej, vi skal jo kæmpe. Skal vi også kæmpe? Sejt. Angrib! Jeg skal lige skifte game mode. Nej, Christer, skynd dig! Ja, jeg kommer nu. Christer, slå liv fra! Slår du liv fra? Nej, det har jeg ikke. Gør det! Hvad er det? Hvorfor?
Står du liv fra? Nej, det gør jeg ikke. Jeg... Gør det! Nu se... Sådan der. Jeg har lavet hæren, og det må ikke dø med det samme. Hey, jeg har min kappe. Skal vi slås nu? Nej. Jeg skal først enchante. Okay. Og nogle gode nogle. Er du klar nu? Nej. Du har skiftet mode, kan jeg se. Angreb! Hjælp mig, Dresser! Ja, jeg skal lige skifte mode. Nej, skift mode! Der er Jordan nu. Hvor er du henne? Er du udenfor? Nu kan jeg ikke finde dig. Er du ude for at valge monsterne? Han røg ned. Ah! Angreb! Dresser, jeg skal nok hjælpe dig. Okay, der døde jeg. Yes. Husker du ikke altid at spise et guldæble? Det glemte jeg faktisk. Angreb! Slå liv fra, og vi skal lave mere flere monstre. Og den her gang med creepers. Okay, så springer I så ikke luften? Jo. Dresser. Det bliver på en måde en afslutning i netter, for vi begynder at gå op i den der verden igen. Okay. Skal det stadig være samme sted, hvor vi er... Dresser. Ja. Og Dresser, hvor mange episoder lavede vi i vores gamle verden, før vi sluttede? Det kan jeg ikke huske. 16, små 20 stykker, tror jeg. Men denne gang skal vi lave lidt flere. Ja. Hvor mange synes du, I skal lave? Det kommer an på, hvor langt afsnit skal være. Altså, det bliver et langt afsnit, ligesom de andre par gange. Jeg synes nok, at vi laver 3 mere. Okay. Hvis I synes, vi skal lave, I skal stemme. Dem, som stemmer på. Christa, hvor mange synes du, I skal lave? Jeg synes bare, vi skal lave til vi gider flere. 10? Ja. Yeah. Og jeg synes, vi skal lave 3. Nej, Christa? Ja. Vi stemmer for 3. Okay. Nej, jeg stemmer for 3. Og du stemmer for 10. Sådan er der creeper nok nu. Også andre monstre. Der skal være tusindvis af monstre. Så mange monstre ligesom sidste gang. Okay, skal alle monstre være hernede? Det ved jeg ikke. Godt være her. Under broen. Der skal være monstre under broen, Dresser. Ja, der også. Er det ikke det?
Vi fjerner lige lavaen. Er det dig, som har lavet lavaen? Nej, det er det ikke. Fjern lavaen. Med det samme, min konge. Den kan godt også. Den fjerner den nu. For der skal være Christa hjælp med at lave monster under broen. Christa hjælper du mig lige lidt. Jeg skal lige fjerne lavaen. Og jeg laver også svætter. Tror du godt, vi kan kæmpe mod vætter og alle de her monstre på en gang? Ja, jo, kan vi godt. Prøv at tænke, hvis det her bliver for vildt. Prøv at tænke, hvis det her bliver godt nok den vildeste episode. Ja. Nej, Christer. Tror du ikke, det her bliver vores sidste episode? I den her verden her? Ja. Jo. Skal vi ikke gøre det? Jo, kan vi godt. Det bliver Christer. Ja. Nu ved jeg godt, hvad vi skal afslutte i alle vores verdener uden liv i. Okay, hvad så? Vi skal afslutte alle vores verdener uden liv i med at besejre Vetters med tusindvis af monstre. Okay. Er det ikke rigtigt? Det lyder som en god idé. Nu svætter spawnet. Christer, gør dig klar, vi skal kæmpe. Jeg kommer lige ind til... Der. Så skal jeg lige Du have... er i huset! Jeg er inde i huset. Skal jeg spise mit golden apple? Vetter udenfor. Christer, Ja. vi skal gøre os klar. Nu ved jeg godt, hvad jeg skal lave. Sådan der. Så er jeg klar. Og vent, Christer, vent. Vent, Christer. Yes. Vi skal også lige gøre vores mænd klar. De kan også hjælpe os. Okay. Vi står altså ude for muren og venter på os. Vent, Christer. Jeg skal også lige have nogle pile. Ej, prøv at de har larm udenfor. Og de har været klar på os i lang tid. Men Christer, husk lige ud op i udkigsposten. Og klar til kæmp? Der skal lige lave en sti. Skal jeg lige have en bull og pige så? Det her er godt nok. Det er godt nok, men dit Christer ikke. Hvad er det? Det er godt nok vandigt, ikke? Ja. Ja! Han er oppe i luften! Han er herinde! Og bagefter skal vi ødelægge hele vores hus med min pickaxe, ikke?
Christian, han skal gå efter dig. Det gør han også. Jeg er ikke bare til at skyde med pil og bue. Nej, han er efter mig. Kom her, og kæmpe som en mand, venner. Vi skal få ham til at ødelægge huset. Gå ind i huset. Gå ind i huset, Dresser. Min plan er at udmatte ham med at ødelægge huset. Nej, gem dig ind i huset. Det skal ikke skyde mig. Kom her, og kæmpe som en mand. Dresser, Ja. jeg skal lige slå liv fra ham. Så! Vi slår ham lige ihjel og laver en ommer, Dresser. Ej, det er fint det her. Skal I ikke lige lave en ommer bagefter? Nej, to kampe. Vi har ham næsten. Ja, hvor slæk nu. Jeg vil gerne lave en ommer. Hvor er han hernede? Jeg slår ham ihjel. Dresser, vi skal lave en ommer igen. Hvorfor er jeg helt nede i et hul? Kom, Dresser. Skal I ikke lave et lille hus ud af obsidian, så vi kæmper ind mod vætter indeni? Jeg skal lige op. Slå liv fra. Sådan der. Byg et lille hus ud af obsidian her. Er det okay at mine vores hus, fordi det er sidste episode? Ja, det er helt i orden. Jeg miner lige vores hus. Mine. Og alt bliver stadig der er stadig rester af vores hus. Ja, det er sådan ligesom en ruin. Jeg kan op til en. Først prøv at se, hvordan jeg gør. Jeg skal lige bygge huset jo. Ud af obsidian, Ja, for at kan kæmpe mod ham. På en rigtig måde. Jeg går lige ned i min mine, okay. for jeg skal også mine sidste gang her. Svinshot. Jeg går lige rundt og laver svinshots. Okay. Hvor kommer svinshotsene egentlig hen? De kommer et andet sted på computeren. Jeg går lige ud og finder Vetter, den anden Vetter. Christer, må jeg bare gå rundt og forgifte? Det må bare du ikke forgifte mig. Er du med liv i? Nej, ikke endnu. Og så skal der også være tusindvis af monstre. Er det okay at begynde at lave monstrene? Ja, det kan du godt.
så skal der være tusindvis af monstre og vætter. Men skal jeg også lave hekse? Ej, dem gider jeg ikke. De kaster bare et muligt pjat på en. Okay, så endermænd. Og den skal jeg... Christa, jeg laver lige en lille overraskelse til dig efter det her. Det bliver du ikke glad for. Jeg er ikke glad for det. Så vi skal lige klare, inden vi kæmper mod vætter. Christa, kommer du lige det nu, vi skal kæmpe mod det? Jeg er jo ikke færdig med at bygge. Okay. Det er højt nok, Christa. Jeg vil også ved at bygge loftet nu. Nej, fordi vætter skal ikke kunne flyve så højt. Og det er også det. Jeg tester lige. En gæst. Er det okay, at jeg laver en gæst herinde? Ja, ja. Christa, prøv at stå deroppe lige i toppen. Prøv at flyve. Nej, Christa, stå stille. Jeg skal lige lave lys, så jeg har noget Stå lys. stille. Stå stille. Stå stille. Sådan der. Nej, oppe. Deroppe skal du stå stille. Lige oppe i toppen. Gør jeg også. Kan jeg ramme jer dig? Ikke når jeg har jo ikke liv på. Jeg siger ramme dig. Det var bare det, jeg skulle teste. Okay. Og Christa. Og der er noget der, Christa. Åbner du lige det hul? Ja. Og jorden kan ikke være lavet af glowstone. Og det gør det, er det heller ikke. Og der er et hul der. Christa, der er et hul her. Ja, jeg kan jo ikke se, hvor du peger hen, jo. Skal I se, hvor deler du hen? Her. Det nytter ikke, du siger her. Det er der, så vi kan komme ind og ud. Her. Der. Det er så vi kan komme ind og ud. Nej, gå. Luk det. Og så Skal kommer lige ind? gå ud. Så jeg flytter. Luk det. Ja, man skal lige få monster til at flytte sig. Luk. Sådan der. Nu skal I lave vætter. Hey. Jeg er klar til liv. Christa, det her er jo en af prøverne. Christa, hjælp! Det var en af prøverne. Ikke tage min ting. Gå så ud af rummet, Christa. Det kan jeg ikke, der er jo... Ikke tage min ting. Og så skal du give mig lov til at slå dig ihjel. Det er et godt tegn. Dresta, jeg skal lige gå ud og klare noget. Dresta? Og erstatter du lige det der med obsidian? Nej, ikke nu. Dresta, er du klar til din overraskelse? Ja. Slå liv til. Det har jeg haft hele tiden. Kom! Din overraskelse er herude.
Jeg bare finde dig. Gå herud, TP til mig. Hey, jeg kæmper mod din... Se nu din overraskelse. Jamen, jeg skal lige finde dig jo. Hekse. Ej, det kan jeg ikke lide. Byhekse. Ja, det er det, som var overraskelsen. Og det er det, vi skal klare, før vi kan kæmpe mod Vetter. En flok hekse. De er svære. Og man kan ikke få glowstone af dem. Okay. Og sukker. Vil du gerne vide, hvordan man får en plade, Christer? En plade? Jamen, der har jeg fundet i kister. Men man kan også finde det på andre måder. Til at få... Ved at få en skelet til at slå en creeper ihjel. Okay. Hjælp mig lidt, Christer. Jamen, jeg er her stadig også. Ja. Pyha, jeg døde lige. Dø, dumme heks. Også hvis du. En af heksene slår dig selv ihjel næsten. Tak for besværet, hekse. Og der. Min heks! Min heks! Hey, du ramte mig. Nu giver ilde mig. Og du fik mig til at falde ned med alle heksene! Hey, nu er jeg bare legetøj! Stop med at bruge mig som legetøj! Nu er videoen ved at blive for lang. Christer, Hey. du er ikke mig. Jo, det var for ilde mig nemlig. Den har været celler. Monsterhunde, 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 monsterhunde. Okay, du vil gerne have creepers. Ved du? Nej. For du skal dø. Ja, så når jeg dør, så skal jeg stoppe med at spille, fordi jeg skulle spise aftensmad nu. Og vores video er også blevet for lang, der døde jeg. Og din ting, du mister din ting. Ja, det er bare ærgerligt. Farvel. Farvel. Ja, Vitus, kan du hygge dig i dag? Tak for spillet. Ja, tak for spillet. Vi